Skal der bæres udstyr? Yes. Glæder os til et fedt show. Det blev et legendarisk øjeblik i historien. Jeg kunne godt tænke mig at spille her, fordi jeg synes, vores kollegaer fortjener det, og vores samfund fortjener det. Så. Hvorfor vil du gerne dele dine sange her i dag? Fordi at jeg elsker at dele dem med folk, og min familie, og have bedste venner omkring det og sådan noget. Så ja. Jeg glæder mig også virkelig meget til at sparke en fest i gang og få nogle masser af gamle mennesker til at juble og have et par mega fester. Hvordan er det at spille musik live foran folk? Det er fedt, og jeg synes det er lidt nervepirrende, men allermest fedt. Jeg elsker at gøre folk glade. Det er også især også min familie. Ja. Det er også meget sjovt at spille for andre blandede folk, som man aldrig har mødt før overhovedet. Let's go! Fantastisk at se så mange mennesker. Ja. Følelsesbomben, som I lige hørte der, det er den første sang, jeg har udgivet på Spotify. Så I kan finde den på der, hvor I udgiver. Han var virkelig god til at hygge med familien. Jeg har et nummer mere, men har I lyst til at hjælpe mig? Når I skal hjælpe mig med broen i en sang, der hedder Glad. Kan I sige efter mig? Mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag. Det kører i dag. Så det her. Mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag. Det kører i dag. Energi, farve, energi. Den er smag. Mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag. Det kører i dag. Vi kender igen. Hverdagslivet. Mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag. Klokken strikker. Ikke nogen diva. Kan alle sammen høre mig? Super fedt! Jeg har lavet mig sindssygt meget til at optræde. Lige siden jeg var barn jo. Lige siden jeg var helt tour and night og alt muligt. I må gerne følge mig på min YouTube-kanal, der hedder Simon El Mundo. Ikke nogen diva!